Det er Asan fra MMA.dk. Velkommen til. I dag har vi en meget, meget stor fornøjelse. Vi har UFC-fighter og dansk MMA-pioner Martin Kampmann med over Skype. Og ja, Martin, vi takker tusind gange for din tid her fra MMA.dk. Ingen problem. Jeg vil gerne starte et lidt andet sted, fordi jeg vil gerne lige skrue tiden en del tilbage til da du havde din MMA debut, professionel MMA debut, og du havde din aller første kamp. Ja. Hvad var dine mål allerede der med din MMA karriere? Jamen jeg synes bare det var fedt at få muligheden for at kæmpe professionel MMA, og så gøre det i min i Aarhus, min hjemby. Så selvfølgelig har jeg altid været en passion for mig at træne MMA og træne kampsport, så synes jeg bare, det var en fed mulighed. Jeg havde allerede kæmpet en masse amatørkamper, og jeg har kæmpet thai-boksning og amatørboksning og submission wrestling, og så synes jeg, det var en fed mulighed at få. Havde du nogle store drømme allerede dengang, hvor du tænkte, det her det skal være noget, jeg lever af? Altså, der har altid været en drøm at kæmpe i UFC, vil jeg sige, og få den mulighed. Så det er bare fedt, at jeg nåede så langt med det. Og at jeg har opnået de mål, jeg har sat mig. Men altså, det var ikke sådan, jeg kan ikke huske, om jeg havde sat mig nogle mål om, at jeg skulle over kæmpe i UFC. På det tidspunkt, der havde jeg også mange andre, alle mulige andre planer. Men selvfølgelig, jeg tror på det tidspunkt, der ville jeg bare være mest opsat på at lige vinde den kamp. Mm. Nu gik jeg lige tilbage og kiggede til det stævne i Aarhus, som blev afholdt i din første kamp. Og der kunne jeg se, at Mike Pyle, han faktisk også kæmpede på samme kort. Hvordan hang det lige sammen? Kendte du ham allerede dengang? Jeg kendte ham ikke ret godt. Mike Pyle, han trænede over ved McKenta i Albertslund og var coach der. Jeg har faktisk kæmpet mod ham til en submission wrestling stævne, hvor vi mødtes i finalen. Hvor han fangede mig på en triangle, så jeg snakkede med ham, han var også en af, da jeg tog til USA første gang for at træne, der var det ham, jeg tog op og søgte og boede ved. Men det var, fordi jeg så havde mødt ham i Danmark, gennem den kontakt, kan man sige. Mm. Sådan, nu er du med igen. Hvis vi nu så kigger tilbage nu her, har du synes du så, at du har opnået alle de ting, du gerne vil? Eller mangler der stadigvæk noget, siden du stadigvæk siger, at du er sådan semi-pensioneret? Du ved ikke helt, om du træder helt tilbage, eller om du kommer tilbage i buret igen. Nej, men jeg tror ikke, jeg kommer tilbage i buret. Jeg har andre ting at fokusere på nu, og for mange skader, der holder mig tilbage, selvom jeg gerne vil. Og selvfølgelig, man opnår, altså der er masser af ting, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have noget at have fået taget titlen og den slags. Det er jo altid, man sætter altid høje mål, og det er noget, jeg desværre ikke var tæt på nogle gange, om at få at komme højt i rankerende, hvad hedder det, rankings, men man kan ikke opnå det hele. Ej, men du har haft en rigtig, rigtig god karriere. Kan du prøve at sætte nogle af de unge, nye kæmper, og også nogle af fansene ind i? Nu har du været meget, meget succesfuld i UFC. Du har haft et par kampe imod både Jake Shields og Johnny Hendricks, som hvis du havde vundet dem, så ville du have fået til kampen. Hvordan er det så nu her, efter din karriere nu er overstået? Kan man på nogen måde sådan leve af det, man har tjent dengang, eller skal man ligesom søge efter nogle andre ting, hvis man skal have det til at løbe rundt? Det kommer an på, hvordan man bruger sine penge, men altså UFC, hvis man tjener gode penge i UFC, så skal man op i og have sat titlen, vil jeg sige. Altså, jeg har haft penge nok til at kunne lægge penge til side, men altså, jeg kan ikke bare sætte mig bagover, og så leve af min UFC-indkomst, desværre. Altså, så meget tjener vi ikke i UFC. Det er færre, dem der tjener godt, det er sådan som Anderson Silva og GSP, dem der har været champions lang tid, også Whiteman, og selvfølgelig også, der er også andre, der tjener godt, men dem der får procenter af pay-per-view, det er der, de gode penge er. Ellers så synes jeg ikke, at man lever selvfølgelig. Man kan godt tjene gode penge i UFC stadigvæk, men ikke i forhold til så mange andre sportsgrene. Mm. En af grundene til, at du sagde, at du valgte at sætte handskerne på hylden, det var, at du havde fået nogle skader igennem årene.
Kan du prøve at komme lidt nærmere ind på, hvad det var for nogle skader, som har gjort, at du har truffet den beslutning? Jamen både, jeg har både haft mange knæskader, jeg har haft knæoperationer, og så har jeg også, altså når man også har fået slag igennem årene, så, altså man, så skal man også, når man bliver ældre, man skal også sørge for, at man at hovedet holder sig intakt, og jeg har børn nu også, så jeg vil gerne sørge for, at jeg også er frisk og ordentlig i knoglen, når jeg bliver gammel, så det er selvfølgelig også en bekymring, når man bliver med at kæmpe og ikke, altså når man lever af at kæmpe, så er det også noget på længere sigt, når man bliver ældre, at man også skal tage i betragtning, vil jeg sige. Er der sådan en, hvad kan man sige, sådan antal gange, som du måske kan sige til de unge fighter eller andre, hvor man siger, okay, så mange, måske 3 hjernerystelser eller 4, så skal man måske begynde at se efter nogle andre ting? Så det er helt forskelligt, men altså, det kommer an på også, hvor meget man, altså, jeg har altid været en rimelig hård træne hårdt på, og altid også efter at kampe været tilbage i gymmet hurtigt og træne, du ved. Og så, nogle gange så er det selvfølgelig også godt at tage nogle pauser, bare for at få kroppen til at hvile og restituere sig. Men jeg kan ikke sige, det er individuelt, men jeg vil sige helt sikkert, at man skal ikke, altså, der er hård sparring, der er også, det har vi også kørt masser af hård sparring i gymmet, men altså, man skal også overveje og begrænse, hvor meget hård sparring man kører, fordi det føler man ikke betaling for, kan man sige. Så hellere holde de slag, man nu får til hovedet, holde dem til kampene, hvor man bliver betalt for det. Ja. I MMA.dk, der lavede vi en artikel for nylig, hvor vi kom blandt andet ind på det her, at man ikke, hvis man gerne vil have en lang karriere, at man ikke behøver at give den 130% til hvert eneste træningspas, at man måske skal fokusere lidt mere på det tekniske, og så måske op til kampen og i selve kampen, måske tage lidt mere afstraffelse derhen. Er det også noget, du ser tilbage på og tænker, at jeg vil ønske, at jeg måske kunne have taget det lidt mere stille og roligt i starten af min karriere? Altså, jeg kan ikke gå, og jeg kan ikke skrue tiden tilbage, så det nytter ikke noget at gå og ærse over de ting, men altså, selvfølgelig, når jeg nu coacher her, de folk, jeg coacher, nu er coacher i Team Alpha Male, og jeg vil prøve at være den coach, jeg selv gerne vil have haft, og kigge lidt mere langsigtet. Det vil sige, du kan helt sikkert, sådan som Robbie Lawler, der tog en lang pause, jeg tror på 6 år, hvor han slet ikke kørte sparring, det tror jeg, det er helt sikkert, at være med til at forlænge hans levetid i sporten. Hvad tænker du så om sådan en som Ken Shamrock, som nu kommer tilbage om ikke så længe i en alder 51 imod Kimbo Slice til Bellator i juni måned, hvis jeg ikke tager helt fejl. Han siger jo, jeg har den her længsel for at kæmpe igen, og jeg vil ikke bare sidde derhjemme og lave ingenting. Jeg nyder at være inde i træningsrummet og træne sammen med gutterne og træne op til en kamp, og så få lov til at kæmpe der. Der er ikke nogen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Det er det, jeg elsker, på trods af alle de skader, jeg har haft. Jo, det gør jeg da også. Det nyder jeg da også, men altså, jeg vil sige, det, jeg tror, det mere lyder som om, at han har brug for en paycheck, måske. Ja, jamen det får han højst sandsynligt også imod Kimbo Slice, som nok kan drage rigtig mange seere til. Nu siger du, at du er, før der sagde du, men man skal aldrig sige aldrig, det sagde du til et interview med Ariel Helwani i ja. USA, og nu ser du armen, jeg kommer nok ikke helt tilbage. Hvad med sådan noget som Metamoris? Er det noget, du kunne være interesseret i? Måske. Jeg har altid været, min MMA grappling er bedre end min, hvad skal man sige, min normale, altså grappling uden slag. Jeg er bedre med, så, men altså, jeg kan godt gøre mig godt og imod en masse dygtige grappler også, og det skal man aldrig udelukke, det kan godt være. Men det er måske ikke det, du har så meget af dit fokus på lige nu her, er måske at kæmpe til Metamoris, men du har mere din fokus på din rolle som MMA-coach i Alpha Male. Ja, lige nu der coacher her i Team Alpha Male, og det er der, hvor jeg sætter min fokus på. Så får jeg trænet lidt selv lige her, men det er ikke fordi, at jeg går og træner op til at skulle konkurrere i Metamoris. Måske på længere sigt, hvis jeg får lysten til det, så er jeg helt sikker på, at jeg nok skulle kunne sætte en kamp op. Nu siger du, at du godt kan lide at træne nogle talentfulde og sultne fighter i modsætning til nogen, der bare gerne vil i god form. Hvem er det, du ser sådan, som måske
en talentfuld fighter i Alpha Male, eller nogen af dem, som vi måske ikke har hørt om? En, som er rigtig dygtig, som der er en, der hedder Angelo Trevino, for eksempel, som han er ubesejret som amatør og skal til at køre professionel. Nu har han så godt nok lige skadet til knæ, men han er ellers rigtig dygtig. Både dygtig bryder og dygtig stående. Og det er sådan en, jeg mener, hvis han putter bliver med at få kørt sin træning igennem og så videre, så kan han helt sikkert også nå til UFC og gøre det godt. Mm. Nu snakker du også om Lance Palmer, som du også var rigtig, rigtig glad for. Hvad mener du sådan, at han har i sig, som måske nogen andre ikke har? Hvad er det specielt ved ham? Han er bare pisse dygtig bryder og brandatletisk, og altså, han er rigtig dygtig. Han er helt sikkert også en, der vil gøre det rigtig godt i UFC. Nu vandt han titlen i World Series of Fighting, og han vil kunne gøre det rigtig godt i UFC, tror jeg. Han er egentlig bedste i gymmet, efter min mening, vil jeg sige. Mm. Han er blevet paced hele sit liv i brydning, og har gjort det rigtig godt der, og har en brandgod baggrund i brydning, som han kan tage med sig, og han er stærkere, han kan slå rigtig hårdt, og han er ved at blive rigtig god stående også. Er du enig i nogle af de der, hvad kan man sige, holdninger om, at dem, der har en baggrund i brydning, ofte er lidt mere mentalt stærk, eller er lidt mere forberedt på at begynde en MMA-karriere? Jeg mener ikke nødvendigvis, de er bedre mentalt stærke, men altså, brydning, det er helt sikkert en rigtig god baggrund at have for MMA, fordi at hvis du kan diktere, hvor kampen skal foregå på gulvet eller stående, så har du allerede der en kæmpe fordel. Også fordi dommerne, de lægger så meget vægt på nedtagninger, så er det selvfølgelig en kæmpe fordel. Og også bare fordi, at mange af de dygtige brydere, de har været vant til at træne meget af deres liv fra barnsben, så de ved, hvad det siger, og lave hårdt og fysisk arbejde, og den dedikation, det kræver for at skulle nå langt. Mm. Nu, da du lige starter som MMA-coach i Alpha Male, der havde blandt andet Chad Mendes allerede samarbejde i gang med Dwayne Bang Ludwig, og for eksempel TJ Dillashaw har en kamp om ikke så længe. Er der nogen af dem, som du ikke arbejder med til daglig, og er der nogen af dem, som du arbejder med? Jamen, jeg kommer ind allerede, mens Dwayne, han har jo allerede haft et hvad skal man sige, et velsplittet samarbejde med mange af dem, som de har ønsket at bibeholde, men Dwayne er flyttet. Så ham og TJ havde for eksempel et rigtig godt forhold og har arbejdet meget sammen, og jeg forsøger ikke at komme ind og skulle til og ødelægge det. Jeg arbejder med folk, som gerne vil arbejde med mig, og jeg er begyndt at arbejde væsentligt mere med Chad Mendes, og skal også ud og stå i hjørnet for ham her, hans kæmpe Virginia, i april. Og jeg skal også faktisk til Brasilien her næste uge og stå i hjørnet for Andre Fili. Og så selvfølgelig også Uriah, som jeg også arbejder med. Så altså jeg kører med de folk. Jeg har også arbejdet med TJ en del. Men det er svært at komme ind og skulle overtage en coaching job, hvor at den tidligere coach ikke helt rigtigt har forladt endnu, kan man sige. Så der har jeg bare forsøgt at holde mig fra at skabe drama eller noget som helst, og så bare gøre mit arbejde med de folk. Hvad med sådan en som Chris Holdsworth, som vandt The Ultimate Fighter? Hvad kan du sige om ham? Han er rigtig dygtig, ham har jeg jo trænet med i Vegas også. Men han er bare, han er også skadet, der var ude i skadet i lang tid. Mm. Er det også en knæskade? Nej. Nej, okay. Har du egentlig snakket med Mikkel Parlo? Han går jo igennem den samme knæskade, som du også har haft tidligere, en korsbåndsskade. Har han snakket lidt med dig om, hvad det er for noget, han lige skal fokusere på? Jeg har ikke snakket med Mikkel længe, men jeg snakker med ham her, efter han har fået skaden. Jeg har ikke snakket med ham længe. Jeg skal faktisk lige have sendt en besked til ham, tror jeg, og høre, hvordan det går. Men sidst jeg så ham, der var han blevet kæmpestor. Vi har bare fået kørt en masse styrketræning. Men jeg glæder mig selvfølgelig til at se ham tilbage i action også. Mm. Er det stadigvæk noget, man tænker på? Nu har jeg selv haft en korsbåndsskade. Nu har det gået cirka et halvandet år. Men er det noget, man tænker på 5-6 år længere hen? Altså, kan man stadigvæk mærke, at det der knæ, det er ikke helt det samme som det andet knæ?
Altså nu er det faktisk, nu er det knæ, jeg fik korsbånd, det er faktisk, det er mit gode knæ nu, fordi nu har jeg også fået meniskoperation på det andet, så det er desværre, nu er det det, der er mit gode, men jeg vil sige, det er helt klart også psykologisk et stykke tid efter, det tog meget et stykke tid, hvor man, fordi man bekymrer sig for, og, om det nu er blevet stabilt igen og sådan noget, så helt sikkert, der er noget psykologisk i det, men jeg vil sige, 5-6 år efter, så burde du efterhånden være kommet derovre, det var i hvert fald, men det tager helt sikkert lidt tid, at lige skulle, stole på, at det kan holde, og man er lidt mere bekymret for det, hvis folk angriber benene, skal man sige. Mm. Hvis vi nu vender snakken over til dansk MMA, jeg har været rigtig, rigtig interesseret i at høre din mening. Hvor synes du, dansk MMA er lige pt? Jamen, jeg føler ikke altid med i dansk MMA-stævne længere, ligesom jeg mere plejer at gøre, når jeg er boet hjemme, men altså, jeg ved, sådan nogen som Mikkel Parlo er rigtig dygtig, og hvad hedder han, Dalby har også gjort det rigtig godt, og også muligheden for at komme op og gøre det bedre på den internationale scene. Ellers så jeg føler ikke så meget med, jeg ved ikke rigtig, hvem de helt nye er derhjemme, kan man sige. Men jeg er sikker på, at hvad hedder han nu? Damir er også rigtig dygtig, der har gjort det rigtig godt. Og hvem er det? Jeg følger lidt med, men ikke så meget. Jeg følger mest med dem, jeg kender lidt bedre fra de gamle dage, som også træner, dengang jeg træner. Det er sjovt at følge med, hvordan de klarer den, end dem, jeg ikke kender. Mm. En af de ting, som har været lidt op at vende nu her, det er, at der er jo, førhen der var der jo noget, der hed European MMA og også Royal Arena, som arrangerede en del professionelle stævner i Danmark. Nu er de så gået væk fra det, fordi at der ikke var nogen økonomisk gevinst at afholde professionelle stævner, så nu bliver der næsten kun udelukkende afholde amatørstævner med et par enkelte professionelle kampe. Så der er nogle danske fighter, der sådan har svært ved at få nogle kampe, få nogle professionelle kampe i Danmark. Hvad er dit råd til dem? Der er nogle af promotorerne, som siger, at hvis du gerne vil UFC på et eller andet tidspunkt, jamen så skal du måske pakke tasken, tage til Stockholm, begynde at træne der, eller tage til USA og få nogle kontakter derhen. Er det det, du synes, der er den rette vej at gå, eller synes du, man skal tage sig god tid at blive i Danmark? Altså det kommer an på dine træningsforhold i Danmark, så det kan ikke, hvis du har gode træningsforhold, der hvor du er, så grunden til at jeg tog til USA, det var for at få bedre sparringsmarker, og for at få muligheden for at træne med nogen, som også var professionelle kæmper, og som også havde dedikeret al deres tid til at gøre det godt, hvor hjemme i Danmark, der havde jeg også en masse gode kammerater og gode træningsmarker, men mange af dem, det var folk, der også kunne passe et arbejde og passe alt muligt andet ved siden af, som ikke havde tid til at putte lige så meget ind i det, som jeg havde. Der er lige hundetuden her i baggrunden, jeg ved ikke, om I kan høre. Men og muligheden for at blive bedre, jeg synes, det er klart, at man kan få noget ud af at rejse ud. Og selv da jeg boede i Danmark, der tog jeg tit til Sverige og trænede i Göteborg for at netop blive bedre, for at udvikle mig. Og jo mere input man kan få, jo bedre. Men altså, hvis man har godt træningsfaciliteter i Danmark, så altså, behøver man ikke, det er ikke, fordi man skal flytte for at kunne gøre det godt. Men godt, man kan blive boende, hvor man er og gøre det godt. Men så længe man får god træning, det er det vigtigste. Er der noget, man viser? Ja, undskyld. Men altså ja, jeg ved ikke, det kan godt være det svært for professionelle kampe, det er også det er det, der er også flere hernede i hjemmet her, som altså problem. Jeg vil sige, det vigtigste er bare at holde sig klar og tage noget, være klar også til at tage noget med kortere varsel, i stedet for der er mange sådan up and coming kæmper, som forventer, at de kan få sådan en 10-12 ugers varsel og få en rigtig fight camp, ligesom når man kæmper UFC, hvor kampen bliver sat op flere måneder i forvejen og sådan noget. Men det er også på grund af promotion og på grund af, at der skal sælges billetter. Jeg vil sige, dengang jeg startede ud, der hvis du bare træner og er klar hele tiden, så kan du også klar på at tage noget på kort varsel. Muligheden, grunden til, at jeg fik kampen i UFC og også kampen før det i USA, det var fordi, at jeg tog en kamp på kort varsel. Min første kamp i USA, den tog jeg på 2-3 dages varsel. Og min første kamp i UFC, den tog jeg på 3 ugers varsel, hvilket er selvfølgelig væsentligt bedre. Men altså, så det vigtigste er bare at træne og holde sig klar, og så kan man som ikke skal til at blive klar. Havde du også en poker turnering, som du vandt for ikke så lang tid siden, og så snakkede du om, at du gerne vil tilbage og forsvare den poker titel. Hvad skete der så der? Der var jeg desværre ud anden gang, jeg skulle forsvare poker titel, men jeg fik anden pladsen i en anden poker turnering.
til samme event der, så desværre gav den ikke lige så god betaling som den første jeg vandt, men jeg får stadig spillet pokerhister her, og det er også noget jeg godt kan lide. Hvor seriøst er det? Er det noget, som du gerne vil måske gøre til dit levebrød i fremtiden, eller er det bare mest alt for sjov? Altså, det er ikke noget, jeg vil til at gøre til mit fuldtidsarbejde, fordi det er sådan lidt kan man sige, en svingende indkomst. Du kan tabe på det også, men jeg synes, det er en sjov hobby her. Det er selvfølgelig noget sjovere, når man også vinder noget. Nu var jeg så heldig at vinde den her turnering i Reno. Det var så $50.000. Så er det selvfølgelig noget sjovere, når man er penge, der kan mærkes. Har du prøvet at snakke med nogle af de store danske stjerner, som for eksempel Goss Hansen, for måske at lære noget fra ham, som du kan bruge? Jeg har aldrig snakket med Goss Hansen, nej, det kunne være meget sjovt at møde ham, men vi har nogle fælles bekendte, som jeg kender nogen, som har arbejdet meget som ham, det kan godt være, at jeg render ind i ham på et tidspunkt. Så der er både Vegas, der er chancen nok større, men det går meget sjovt at få hans input på noget poker. Lige det sidste spørgsmål, vi har herfra, det er et af de emner, som er op at vende rigtig, rigtig meget lige for tiden, og jeg tror næsten, vi kan gætte dig frem til, hvad det er. Præstationsfremmende midler, Anderson Silva, Hector Lombard, osv. osv. Der er blevet taget for enten steroider eller for nogle andre midler. Hvad tænker du om det? Var det? Det vidste jeg. Det kunne jeg godt have regnet mig frem til, at der var en del over på det, eller er du også selv overrasket? Altså, jeg er ikke overhovedet overrasket over, at Hector Lombard blev taget. Det tror jeg bare var et spørgsmål om tid, men altså, Anderson Silva selvfølgelig er man skuffet over, at han bliver taget for det, men altså, nu, altså, man hører også en masse ting mere, når man er inde i miljøet, og jeg ved selvfølgelig, hvad hedder det? Ja, jeg vil sige, at jeg er skuffet over, at han selv blev taget, jeg vil sige, fordi han er altid ligesom et forbillede, og man håber selvfølgelig på, at han har gjort det clean gennem sin karriere, men det tror jeg, det er nok rimelig tvivlsomt. Jeg vil sige, jeg er glad for, at UFC de stepper op og laver ordentlig testing, fordi den testing, hvor de tidligere har gjort, det synes jeg ikke. Altså, jeg er blevet testet masser af mine kampe også, men altså, når de ikke laver, de burde lave mere random ud af out of competition testing, altså hvis det skal være ordentligt, fordi altså folk der har styr på det, de ved hvis de skal teste, så hvis de ved hvornår de skal teste, så kan de jo altså jeg ved nu er det folk der bliver taget alligevel heldigvis jo, men stadigvæk, altså det burde sådan ligesom at det er en rigtig sport, hvor det er en ordentlig procedure, det synes jeg er på tide at det kommer. Jeg synes UFC har taget rigtig lang tid om at få gjort noget ved det, og det er synd, der skulle kræve at det er sådan en som Anderson Silva og sådan nogen, der bliver taget før, at det endelig kommer ind. Jeg tror, det er kun på grund af pres udefra, fordi ellers før, der har de sikkert bare tænkt, åh ja, det går nok. Så er det toppen af isbjerget, eller er det bare nogle hændelser, der kommer lige oven i hinanden? Jeg forstår ikke. Er det toppen af isbjerget, at der er så mange, der bliver taget, det vil sige... Nå, på den måde, jamen, jeg tror, at det er da helt sikkert udbredt i alle sportsgrene, hvor at der er penge involveret, og hvor der er, altså, der er helt klart også doping involveret. Og det er derfor, jeg synes, det er på tide, at der kommer ordentlig testing, fordi at, altså, man kan føle det som et lidt unfair playing field og kæmpe mod nogen. Jeg har helt sikkert også kæmpet mod folk i min karriere, som, altså, jeg kan jo ikke bevise det, fordi, men altså, hvor de tydeligvis har været på steroider, eller i hvert fald har været det op til kampen, og på grund af dårlig testingprocedurer, så kan man ikke rigtig gøre noget ved det, og så kan man sige, så er man allerede disadvantaged, når du begynder at kæmpe mod folk. Så på den måde, så synes jeg det, jeg er glad for at se, at de gør noget ved det. Martin, hvis der er nogen her til sidst, du gerne lige vil takke, eller nogle ting, du gerne vil sige til dine danske fans i Danmark, så giver vi det lige mulighed nu her. Okay, jamen tak til supporten for alle danske fans i hvert fald, så tak for interviewet. Super, vi siger også tusind tak for interviewet med Martin, og ja, vi ønsker dig held og lykke med din nye rolle som MMA-coach i Alpha Male.